Så vi ikke nævnt planche. Jeg har faktisk hellere lavet PowerPoint. Nå, ja, okay. Maler med kagecreme og snavser vasken ren, bedre end ulommen. Godt, så blev din tur, Mathias. Hvad? Ja, det er dig, der skal læse nu. Ja, hvad laver vi? Ja, du kunne starte med, så hører du den ud, så kan det være, du... Men det er dig, der skal læse nu. Ja, hvad er det inde på? Er du dum eller hvad? Og bare nice, er du dum eller hvad? Jo, er du dum eller hvad? Må derfor ved min side på en kald tak skade. Hej. Så er vi klar til dansk. Så vil vi selvfølgelig gerne tage jeres øredutter og se billedet ud. Op. I har allerede fundet billedet frem. Skide godt. Så skal vi have analysen. Hvem vil gerne fortælle, hvad de har fundet ud af? Louise? Ja, altså man kan jo se, at himlen er virkelig sådan mindre. Og det var mere sådan noget, der var lidt tonet ned, fordi det var meget deprimerende. Supersonic speed. Summon, I'm a doom, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is shaking off of me and it'll glue to you and devastating more than ever demonstrating how to give a motherfucker. Jeg har hørt, at Nicolas' t-shirts de er importeret fra Korea. Jeg har hørt, at Nicolas har købt et par skinny jeans, så jeg har købt mig et par skinny jeans. Jeg har hørt, at Nicolas' hår koster 10.000 kroner. She's the queen bee, the star. Those other two are just her little workers. Regina George. How do I even begin to explain Regina George? Regina. Godt, nu skal jeg jo bruge kortet. Jeg kan ikke nå. Nora? Kunne jeg som altid bede om din hjælp? I'm the highest in the room. Hope I make it out of here. She saw my eyes, she know I'm gone. Ej, det siger, at dit hår er faktisk mega pænt i dag. Synes jeg også. Hvad fuck er det, du blader dig ind her? Tag de fucking sko ned på mig! Ej, hvad fik du? Jeg fik 12. Det er så svært at være så god. Det er så svært at være så god. Hvad er du en gris i dag, Oliver? Nej. Altså ikke? Hold nu kæft nu. Er du ikke en Lille gris. Jeg mener ikke, Nora. Stop. Er du en lille gris? Jeg holder din fucking kæft, Nora. Tak Gud for denne lyse morgen, tak Gud for denne nye dag, tak Gud for kærlighed. Hvad kunne du hvornår skulle du afleveres til dig? Det skulle afleveres torsdag. Laver vi det. Hvornår laver vi det så? Jeg tænker sgu bare, at vi går i gang i morgen. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Godt, så skal vi gå sammen 2 og 2 i en gruppe og analysere kortfilmen, som vi arbejdede med i går. Nej, ikke pege. Jeg går ud fra, at I er i en gruppe. Eller? Ja, okay. Vi er venner, og vi to skilles aldrig, bedste venner. Det er lille nok for evigt, vi er. Okay, sikke en attitude, altså. Ej, hold lige piger, I skal stoppe nu. Ej, den har også altså lidt svær. Ja, det synes jeg godt nok også, den er. Ej, hallo, har den anden, der så altså min fætter sådan noget brug. Hvor var det nu i en efterskole, den ligger? Altså, det ligger sådan 30 minutter fra der, hvor der vi er. Og så på efterskolen, der er det sådan. Hallo, jeg skal også på fucking efterskole. Bare se mig lige nu. Se mig lige nu. I prøver at følge med, men jeg er så svær at gennemskue. Se mig lige nu. Se mig. Jo, det er fandme vildt, der er fredags, hvor der er Niklas i styrter på knallert.
Nå ja, det var fucking vildt. Ej, guys, det er ikke så meget på festen i aften. Jo. Nå. Ja, også mig. Ja, det var. Ja. Hej, nu er Patrick. Hej. Hej. Ej, skal vi ikke lave noget spændende i weekenden egentlig? Jo. Vil du ikke holde noget, eller? Ej, jo, det kan jeg godt. Skal vi ikke spørge de andre også? Jo. Ej, jeg skal ikke noget spændende i weekenden. Jeg tænker på et fest. Jeg skal ikke. Nej, vil I så ikke med? Jo. Ja. You got a friend in me. You got a friend in me. When the road looks. Hvad tænker du om farverne i billedet? Ej, det ved jeg ikke lige. Men prøv lige at sætte den her halskæde, jeg har fået af mine forældre. 18 karat guld, diamanter i, og jeg tror, den er importeret. Nana, hold nu kæft for helvede! I see it, I like it, I want it, I got it, yeah. I want it, I got it, I want it, I got it, I want it, I got it, I want it, I got it. Hvad fik du på din stil? Jeg fik 10. Jeg skrev den i går, inden den skulle afleveres, så jeg prøvede ikke rigtigt, men... Det skulle da mega godt. Ja, jeg er også mega glad. Hvad fik du? 12. Jeg vågner om morgenen, og solen den står op. Jeg kigger i spejlet, tænker jeg må være bedre end dem alle sammen. Til sammen. Godt. Patrick, hvad tænker du? Patrick, hallo? Det er ikke nu, du skal sidde og sove, Patrick. Vi har det moderne gennembrud. Kom. Lille blokku, skal du sove? Nu begynder alt det sjove. Du skal ind i drømme. Hej Patrick. Hvad synes du om min nye durag? Den er rigtig fin. Block, baby, what kept me on the block, baby. 32 shot, Glock, baby, what 32 shot, Glock, baby. Kept me on the block, baby, what kept me on the block, baby.